Hej, jeg hedder René Frost. Jeg har i mange år beskæftiget mig med fodbold som børnefodboldtræner og bestyrelsesmedlem i IF Lysing, og de sidste 7 år som chef for AGF Klubsamarbejde med ansvaret for AGF's 59 samarbejdsklubber. René Frost, vi er ude for at overrække den her AGF Klubsten til Viby i dag. Hvad er årsagen til, at vi begynder at uddele den her klubsten? Jamen det er, at vi gerne vil synliggøre samarbejdet med vores samarbejdsklubber. Og i dag så er det så Vibys tur til at følge. Det er en stor ære for mig, at der er nogen fra min klub i Kolding, der vil indstille mig til sådan en pris her. Jeg bruger 600-700 timer om året fysisk nede på banen, plus lidt derhjemme også. Så der er nogen derhjemme, der undværer mig rimelig meget. Så det er en stor ære, og så at AGF har valgt mig. Det er super fint. 600.000 i alt er det blevet til gennem trøjesalg. Sportsmaster har lige dobblet beløbet op, som vi havner på de her 600.000. Hvordan er det at kunne stå her og vide, at de her penge går til alle vores arbejdsklubber? Jamen det er jeg rigtig glad for. Vi vil rigtig gerne støtte alle vores arbejdsklubber i den her tid, hvor der har været corona, og det er fantastisk, at byen har bakket op med et kæmpe trøjesalg, og så at Sportsmaster også har spyttet penge i. Det synes vi, der er enormt dejligt. Altså det er jo en flot gestus fra AGF. Det sætter vi selvfølgelig der har været stor efterspørgsel på at få pigerne med fra vores samarbejdsklubber i AKS, og i og med, at vi fik et kvindeligahold i AGF, så er det meget naturligt, at vi også inddrog pigerne i AGF Klubsamarbejde. Og det har vi så gjort her for et halvt års tid siden, med en masse tilbud, pigecamps, pigetalentcenter og besøg af kvindeligaspillere ude i samarbejdsklubberne osv. Albert, hvordan er det at være til AGF P-camp? Det er sjovt. Ja, det er sjovt. Det er mega fedt. Vi lærer noget nyt. De er dygtige træner. Ja, første afleveringer, vi lærer kontrol over bolden og præcise afleveringer og sådan noget. Det ser meget professionelt ud, og de er glade, og der er god stemme. Tony, hvordan er det at kunne få lov til at se sit barn folde sig ud her på fodboldbanen? Jamen, jeg synes, det er sjovt, og det vigtigste af det hele, synes jeg, det er, at det ser ud til at virke, og Alba, hun glæder sig til det. Hun nyder det virkelig, så det er en fornøjelse. Det er fedt at se, at de så mange piger samlet. Vi kan se, at der er allerede højt humør dernede. Det blev Hørning, der løb med prisen i år som årets samarbejdsklub. Hvorfor blev det dem? Jamen, Hørning har gjort en stor indsats for børnefodbolden i siden års tid med at indføre en sportschef derude og ved at lave nogle træningsprogrammer til alle ungdomstrænerne ude i Hørning. Og det har vi valgt også, og synes det er så godt tiltag, at det har vi faktisk efterlignet nu herinde og har nu tilbudt alle vores samarbejdsklubber. Vi har selvfølgelig også tid til at se en masse fodboldkampe. Tid til anden sport som banecykling og ishockey for eksempel. Good evening and welcome to Madison Square Garden. The Golden Medals representing Denmark. Vores første plads er fuldstændig verdensmester og vinder af medaljerne fra Danmark. Men det hele handler ikke kun om sport. Jeg elsker også at gå til koncerter. Jeg elsker også at rejse til Rom, Dubai, New York og mange andre steder. Men jeg elsker også at slappe af i naturen, som for eksempel en meget tidlig sommermorgen ude ved vandet. Og endelig er der min dejlige familie, min kæreste, mine 2 børn og mine 4 bonusbørn.
Og så ikke forglemme ham her. Det var så lidt af mig. Håber vi ses igen senere til en samtale.